Denne ost har god grund til at smile. Den er nemlig kåret som verdens bedste ost ved verdensmesterskaberne i den amerikanske stat Wisconsin. Et panel af internationale dommere udvalgte den danske ost efter at have smagt på 22 finaleoste. Hvad er det, der gør den her ost så speciel? Ja, det ved jeg faktisk ikke vel, men altså, vi prøver da så vidt muligt at lave en god kvalitet hver eneste dag, vi producerer ost, ikke? Og denne gang må vi være heldige og have ramt den rigtige. Det må være en rigtig dag, og de rigtige dommere, der har været med til at bedømme, ikke? Og vi har vundet så, ikke? Produktionen af verdens bedste ost begynder i mejeriets hjerte, skumsalen. Her bliver mælken delt i skummemælk og fløde. Men det, der virkelig gør osten til en vinder, begynder her i tanken. Efter at vi har fyldt mælk i tanken, så bliver det tilsat mælkesyrebakterier og skimmelsvampe og osteløbe. Og i løbet af en times tid, så kan vi så skære mælken. Den er blevet helt stiv som gelé, vi skærer den, så vallen den løber væk. Og vi rører i det, og så er det så klar til kogning i løbet af et par timer. Kogning betyder, at osten bliver hældt i forme. Derefter skal osten stå og hvile, mens vandet drypper fra. Turen går videre til saltbadet. Det er for at salte og konservere osten. Efter saltdagen, når den er kommet herned, så har vi så prikket hul igennem den, sådan at skimmelsvampene de kan udvikle sig i osten. De kræver nemlig ilt for at vokse, ligesom vi kræver ilt for at trække vejret. Efter 4 uger skal muggen vaskes af osten. Den skal skæres i passende størrelser, og verdens bedste ost er klar til at blive sendt ud i supermarkederne. Men hvad er hemmeligheden bag den gode smag? Ja, altså, hvis jeg kunne det, så kunne vi jo i og for sig blive verdensmester hver gang hver andet år. Ikke? Det er jo en kombination af mange ting. For det første så har vi jo stor know-how, fordi vi har lavet Danneblue her siden 1950. Så igennem tidens løb er der mange mennesker, der har bygget lidt op, som vi bygger videre på. Og der skal jo også lidt held til. At være producent af verdens bedste ost kan få stor betydning for Bornholms andelsmejeri. Ja, det er klart ikke. Altså nu når vi er så stor eksport, som vi har både til USA, Argentina og andre lande, der er jo verdensmesterskabet kendt. Og det vil selvfølgelig hjælpe os på vores eksportmarkeder, at de kender og ved, at vi har vundet verdensmesterskabet, ikke? Og det hjælper der til, at vores ost bliver valgt, når man er ude mod andre oste.